Mathias, hvor længe har du deltaget her? Det er faktisk mit første år her på Sportscollege. I sproglærer hele Horsens, altså eller bare på Sportscollege. Nej, har du også været på Langmarkskolen? Ja, eliteklasserne der. Sidste år var jeg ude på BGI efterskole, og så inden det der gik jeg fra 7. til 9. klasse på Langmarkskolen, hvor jeg også havde morgentræninger der. Så du har egentlig fået specialtræning i fodbold i mange år? Ja, det har jeg. Det må så være mit 4. år nu her. Ja, kan du mærke det? Ja, det kan jeg faktisk. Det er meget seriøs træning. Ja. Men den position, man ligesom spiller, der får man noget specielt til om onsdagen her. Hvordan mærker du det, når du så deltager i kamp? Jamen altså, der tænker jeg selvfølgelig over, hvad jeg egentlig har lært her om morgenen. Nu spiller jeg bare kan, så der har jeg noget defensiv og offensiv. Og ligesom, hvad min træner har sagt til mig, det vil jeg holde fokus på. Hvad hold spiller du på? Jeg spiller på U19 division. Og der møder I virkelig modstand fra andre? Ja, det gør vi. Nogle store nogen. Udover hele landet? Ja, både København og Fyn. Og hvad er dine fremtidsmål? Jeg vil selvfølgelig gerne spille professionel fodboldspiller for Manchester United. Unge idrætstalenter i Horsens kan i 7. til 9. klasse blive optaget i eliteklasserne på Langmarkskolen. Tilsvarende kan unge i 10. klasse og i ungdomsuddannelserne blive optaget på Sportscollege Horsens. Jeg svømmer her i Horsens Svømmeklub, og så går jeg på en uddannelse, der hedder EUX Business. Samtidig med at jeg har den uddannelse, så har jeg Sportscollege, og det vil sige, at jeg får de 2 ekstra træninger mandag og onsdag, som gør, at jeg kan komme op på de 10 gange i ugen, jeg svømmer. Mandag og onsdag træninger, det er en træning, hvor vi har 2 trænere. Det har vi ikke normalt. Det vil sige, at vi kan få øvet noget mere teknik, og man får noget mere opmærksomhed på hver svømmer. Det hjælper en rigtig meget med sådan at blive bedre og til at nå ens mål, så man kan blive det bedste af en selv, eller hvad skal man sige. Udover det, så når vi er færdige med morgentræningerne, så går vi ud og klæder op, og så mødes vi hernede for enden af hjørnet ved Casa, og så bliver vi hentet af en bus om morgenen, som kører os lige ned foran indgangen til vores skole. Når vi går ind til skolen, så passer det med, at der er frikvarter, og så går cirka 10 minutter, så starter anden blok. Så vi er med fra anden blok af. Som regel, når vi kommer ned på skolen, og anden blok starter, så lærer de siger lige, hvad vi sådan har lavet, hvis at de har haft en blok før. Så får vi lige sådan en hurtig introduktion, og så fortsætter vi ligesom sammen med de andre bagefter det. Udover det, så hvis de andre nu lige har lavet 1,5 times arbejde, da vi kom, så vil de sige, at alle de lektier, som de fik, dem får vi lidt mere tid til at lave, hvis jeg nu har en presset uge, hvis jeg nu skal til stævne i weekenden, eller træningslejr i ferien, og jeg så ikke har så meget tid, så får jeg lidt længere tid til at lave lektier. Det hjælper en rigtig meget, hvis man lige får 4 afleveringer i træk, så man ikke skal lave dem alle sammen til den samme tid som de andre. Udover det, så med Sportscollege, så er det også sådan, at når jeg får fravær, hvis jeg skal til stævner om fredagen for eksempel, og vi kører kl. 12, så i stedet for at jeg får fravær for 4 blokke, så får jeg til godskrevet mit fravær, som vil sige, at jeg får 0% fravær for den tid, jeg er væk, lige så længe det har noget med mit svømning at gøre. Det vil ikke sige, at hvis jeg er syg, så skriver jeg bare, at jeg skal til svømmestævner, og så får jeg ikke fravær. Det er ikke helt den måde, det fungerer på. Men det er sådan meget det, man får ud af det. Udover det, så er det også meget godt, at når man kommer ind i klasse, så er jeg for eksempel i klasse med 3 fodboldspillere, som spiller heroppe på Casa. Og det vil sige, at man har lidt den samme interesse med nogen, man kommer i klasse med. Det vil også sige, at man kan måske lidt nemmere få de snakke med dem, eller man har altid noget at snakke om på en eller anden måde. Så på den måde, så er det måske lidt nemmere at få nogle gode venner, hvis man altid har den samme interesse et eller andet sted. Og jeg spiller fodbold. Jeg spiller på U19-holdet over i AC, og jeg går på Lønmark lige nu. Men jeg har faktisk siden 8. klasse gået på Langmark, eller jeg stoppede i 9. og kom på Lønmark. Men jeg startede i 8. klasse, fordi at på min gamle skole bor i Rasmølle. Jeg har altid været god socialt, men der var selvfølgelig i 7. klasse, man er lige blevet konfirmeret, og så må man begynde at drikke. Og det er ikke fordi jeg kunne drikke, jeg drikker også på det tidspunkt, men der var bare det, at det var ikke lige altid i weekenden, jeg kunne komme med.
ud og drikke og ud med vennerne og sådan noget, fordi jeg skulle til kamp næste dag. Så derfor valgte jeg, efter at høre om det her, så valgte jeg i 8. klasse at skifte til Langmarkskolen, hvor jeg gik sammen med størstedelen af mine kammerater, som også spillede i Horsens. Og jeg har ikke fortrudt det lige siden, fordi at du er i et militært miljø, som gør, at de mennesker, der er omkring dig, de også er eliteudøvere, sportsudøvere. De har den samme hverdag som dig, og det synes jeg bare har været rigtig godt for mig. I min hverdag, den er også, som Søren har været inde på, at jeg træner mandag og onsdag om morgenen, og så træner jeg selvfølgelig også om eftermiddagen, størstedelen af dagene. Og det er godt for mig. Jeg er en rigtig aktiv person, så jeg kan mærke, at når jeg er over på morgentræning, så er jeg faktisk meget mere koncentreret i skolen, i stedet for at ikke have lavet noget, som jeg brænder alt min krudt af i frikvarteret. Jeg er faktisk meget mere koncentreret, når jeg kommer i skole efter en morgentræning. Så har jeg selvfølgelig været inde på den her med samme seriøsitet. Så vil jeg sige, at jeg har ikke altid haft det store talent i fodbold. Jeg har bare brændt meget for det og elsket fodbold som sport. Men siden jeg har fået en meget mere teknisk træning og meget mere, så er det mig, det handler om, i stedet for en træning om eftermiddagen, så har jeg allerede nu formået at træne Superliga. Jeg har haft nogle basalkampe, og det er selvfølgelig også noget med hårdt arbejde at gøre, men jeg vil også sige, at det har været en stor hjælp at få den lidt mere mejetræning på en eller anden måde, og morgentræning. Det er selvfølgelig også noget med et dygtigt træningsteam at gøre. Ej! Hvor er det vildt. Ja, tak. Hvad har I andre? Hvad har du? 10. Og i min fritid, der træner jeg karate, så det er heller ikke en sport, der er særlig udbredt, så derfor så går jeg på basislinje, og det er jeg rigtig glad for, fordi jeg får ligesom muligheden for også at træne nogle andre her i Horsens, hvis sport heller ikke er så udbredt, så vi har sådan et lille hold inde i Fit og Sund Fitness, hvor vi morgentræner mandag og onsdag morgen. Men ja, vi har så vores træner Henrik, som der også kunne snakke om, som også er fysioterapeut, og hvis vi har nogle skader der, eller et eller andet vi døjer med, så er han også altid til at hjælpe os med nogle gode råd eller nogle øvelser, hvis vi får brug for det. Og ellers så består vores træning egentlig derinde af cirka 45 minutter sådan cirkeltræning op ovenpå sådan fælles, hvorefter vi går ned i centret, og så træner vi vores eget program i sådan cirka 30 minutter styrketræning, som vi så har tilrettelagt sammen med Henrik. Alt efter hvilken sport der vi laver, skal ligesom gavne os allermest på selve den måde, vi styrketræner på. Og hvis der er en øvelse, man ligesom har svært ved, eller føler man ikke helt kontrol over, så er Henrik eller de andre på holdet også altid til at hjælpe og støtte ind, hvis det skulle være brug for det. Ja. Men jeg vil fortælle lidt om uddannelsen også, hvor du går hen og det fungerer. Og på Horsens Skyn, så har jeg linjen samfundsfag og engelsk, og jeg er den eneste i min klasse, som har det her sportskolds, og jeg tager det også kun på 3 år. Men det fungerer ikke meget fint, fordi at resten af min klasse, de møder kl. 10, mandag og onsdag morgen, ligesom jeg også gør, hvor jeg bare morgentræner, mens de så møder sent. Så der er ikke så meget sådan ekstra timer der, for de får dem, hvis vi har. Nogle dage har vi fra 8 til halv 2, eller hvis jeg morgentræner, så har vi fra kl. 10 til 10 minutter over 3. Så vi er alle sammen sådan fælles om det hele, og også hvis der er noget med afleveringer fravær. Der har ikke været nogen problemer med at få det godskrevet eller noget som helst, så man skriver bare lige en besked, og så ligger man lidt dokumentation for, at man som har været væk i de dage, hver torsdag, fredag eller mandag, men ikke lige kommer, fordi man er ude at rejse, altså stævne. Så den er ikke noget så meget, og så bliver det bare godskrevet i hele. Hvor er I gode? Ja, hvor længe har du deltaget her? Jeg er på første år. Og hvordan har du det med det? Jeg har det godt. Der er en del motion her. Du får noget ud af det? Ja, det gør jeg. 100%. Kan du mærke det, når du er med i kamp? Ja, det kan jeg. Det bliver bedre i hvert fald. Og bliver du ved endnu længere, også næste år? Ja, 100%. Næste år har jeg hørt, der kommer også piger, så det bliver sjovt. Ja.
Hvad uddannelse går du på? Jeg går på handelsskolen. Lige det er faktisk herovre. Og hvordan går det med at klare sig i uddannelsen, når man også bruger tid på det her? Det er helt fint. Der er tid til det. Så meget får vi heller ikke for sig. Og så er der god varieret træning. Så du går ikke så meget til fest og sådan noget? En lille smule, men ikke så meget.